Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter, men alle vores sendetider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Der har været en masse debat i medierne omkring, at landmænd ikke måtte høste der, hvor der var nogle skråninger. Og det har politikerne på Christiansborg så lavet om efter en masse mediedebat. Carlotto, EU laver en masse spændende regler for landmændene, og I skal bare slå hælene sammen og gøre, hvad der bliver sagt. Og det er til trods for, at mange af dem er beregnet på måske bjergbønder nede i Afrika. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. EU er et kæmpestort land, og vi er geografisk forskellige, vi er mentalt forskellige, vi er menneskeligt forskellige, så derfor er det meget svært at lave en lovgivning, der gælder i Italien, i Frankrig, i Spanien og i Skandinavien. Altså, vi er så vidt fra hinanden, så en gang imellem er det virkelig besværligt, og nu har vi jo den der alperegel, der er opfundet i EU, ja, og det er jo fordi, man har nogle arealer dernede, nogle store bjergeområder, hvor det er et problem, og så siger man, alle lande skal lave en politik vedrørende erosion, og hopsa, det finder man ud af i Danmark, og så sætter man sig ind på et fint kontor inde i København, og så siger man, vi laver nogle regler, bup, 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 og så laver man nogle generelle regler, uden at gå ud og undersøge, hvad det er i og for sig. Det kan godt være, at man ved, hvad 12 grader det er, men man ved det alligevel ikke, når man kommer ud på marken. Og det vi kan se, jeg gik jo straks, da det blev opdaget, eller da vi fandt ud af det, ind og så på kortet, og så jeg havde visse arealer på mit areal. Jeg driver 350 hektar her i Egebjerg-området, her på Egebjerg-halvøen, og der er ret kuperet. Vi har aldrig nogensinde haft problemer med erosion, aldrig nogensinde. Måske kan der lige løbe et par trilbøger fulde ned ad bakken, når det rigtige er tordenvejr, men ellers er det jo ikke noget, vi ser. Og jeg kunne se, at jeg blev ramt ret markant. Så du smed rogejernet og begyndte at demonstrere og protestere, ligesom alle andre landmænd i hele Danmark? Vi tog det i hvert fald op på vores generalforsamling og lavede et skriv, som vi sendte til pressen, vi sendte til politikere, og vi sendte rundt, hvor vi kunne gøre lydhør, for ligesom at sige, det her er helt ude i hampen. Og det bevirkede det også, at selvfølgelig andre landbrugforeninger tog den op og så problemet, og vores politikere på Axelborg tog fat igen. De havde været inde og havde næsten glemt det igen, men de tog fat igen. Og vi kom der helt ind på Christiansborg, og reglerne er nu ændret. Ikke dermed sagt, det er godt nok endnu. Vi skal huske, hvis man tager og kører rundt i vores landskab og ser, at der er visse steder på nogle skråninger, hvor jorden ikke bliver dyrket i dag. Der er plantet skov, der er måske græs, der er hvad ved jeg. Og det er altså vores forfædre, der sagde, at det her, det er ikke smart at dyrke jorden. Den er for stejl, vi kan ikke komme op med hestene, vi kan ikke komme op med traktoren. Og jorden, den eroderer alligevel, hvis vi endelig får den pløjet. Det vidste de gamle godt, og det ved vi også godt. Og så derfor så bliver vi altså lidt småsure, det er sådan mildt sagt, når sådan nogle fine embedsfolk inden for København kommer og lige pludselig kan bestemme, hvor jorden den eroderer. Men hvad er det, der sker, siden at man indfører sådan en regel? For der må være en årsag til det. Altså, nu startede du med at sige EU-regel, og det er en EU-regel, hvor man har nogle store skrænter, nogle store bakker, nogle store bjergeområder, hvor det er problem. Og så i EU vælger man så at sige, at den skal gælde alle lande, og så kommer den også til at gælde Danmark, der i EU-øjne jo faktisk er flad,
kan man sige. Og Danmark er dukseland, som gør lige præcis, hvad EU siger, lige med det samme. Danmark gør, hvad EU siger, og det, der irriterer os, det kan vi jo se med andre steder, at hvis der er en EU-regel, jamen den skal vi sandelig overholde, men vi giver den lige lidt ekstra. Vi strammer lige kravene lidt i Danmark. Vi skal være helt sikre på, at vi opfylder det, vi skal. Og det ser vi gang på gang. Vi ser det med dyrevelfærd, vi ser det med bremmer, vi ser det med, jamen, nævn hvad det skal være. Danmark, de lægger lige lidt til på, og kontrolsystemet, det bliver lige lidt skrappere i Danmark. Hvis du overtræder, så får du en lidt højere bod, end en franskmand eller en tysker gør. Og så det finder vi ud af som borgere i dette land, og så bliver vi altså, ja, mere og mere sure, irriteret. Jeg så Søren Gade diskutere med en politiker, der var kommet hjem fra EU, og de havde fået 3 milliarder kroner. Franskmændene ville bruge det alle sammen til støtte til landmændene. Danmark ville bruge 2 milliarder til landmændene og 1 milliard til noget andet, miljøforbedring. Og det er jo det, vi ser hver gang, at vi føler jo, at mange af de andre lande, Tyskland, Frankrig, måske England, de store landbrugslande, de er stolte af deres landbrugserhverv. Politikerne, de er stolte af deres erhverv, og de gør alt, hvad de kan for at støtte landmændene. Der er selvfølgelig stadigvæk regler og krav, der skal overholdes, men som udgangspunkt, så vil de hjælpe landmændene. Vi føler i Danmark, at politikerne, de gør alt, hvad de kan for at genere os. Vi må gerne være her, vi må godt tjene en masse penge til landet, vi må godt skabe nogle arbejdspladser, men de gør alt, hvad de kan for at spænde ben for os. Både landspolitikerne, men lokale politikerne. Altså, vi har jo også bøvl i vores små lokale kommuner med byggetilladelser og den slags ting. Hvad er årsagen til det? Er det fordi, I ikke er dygtige nok til at møde op til borgmesterens reception? Det er rigtig godt spørgsmål, hvorfor det er gået sådan. Danmark traditionelt set er jo et landbrugsland. Det danske velfærdssamfund er jo bygget op på landbrug, landbrugsprodukter, andelsbevægelsen. Altså det er jo hele vores velfærd, der er bygget op. Og det er et sted i årene blevet glemt, føler man, kunne man godt føle en gang imellem. Der er ikke ret mange selvstændige landmænd mere. For 50 år siden, der var jo 3 gange så mange landbrug. Og de havde 100 medarbejdere ansat. Ja, de havde mange flere medarbejdere. Der var jo ikke den teknologi, så der var... Jamen, alle havde jo indkomst via landbruget. Ikke alle, men næsten en virkelig stor del af befolkningen. Og det har befolkningen stadigvæk i dag. Det er bare ikke sådan fysisk arbejdskraft. Det er... Så er der en maskinfabrik, der laver nogle produkter til landbruget, og der er nogle håndværkere, der laver nogle kæmpe installationer i staldanlæggene. Og ellers så er det jo eksport. Vi eksporterer jo langt den største del af det, vi producerer. Er det hårdt at være ung landmand og starte op i dag? Nu er jeg jo ikke sådan rigtig ung. Jeg synes sådan set, at det har været en proces. Jeg har været med, hvor det var nemmere. Nu tænker jeg på regler, altså man lavede en tegning af en stald, og så gik man op på kommunekontoret, og så fik den et hak, det er bare i orden, det ser godt ud, så gik man over i banken. Det kunne måske stadigvæk være et problem at låne penge, det er altid, og det skal det også være. Man skal jo have styr på sit budget, før man låner penge. Men det var nemt på den måde, kan man sige. I dag der er det noget mere bøvlet, men jeg må så sige, de unge mennesker, der starter, jeg synes virkelig, det er prisværdigt, de går til den, og det er nok ikke ret meget sværere i dag. Det tror jeg ikke. Hvad betyder det, at pensionskasserne går ind og lægger lidt penge i landbruget? Jamen, det gør jo faktisk, det kan vi jo se nu, at der er nogle af de unge, som vi lige talte om før, der faktisk kommer i gang, fordi at banken, kreditforeningen er nervøse, og så går pensionskassen ind, og så det er med til at få lidt omsætning i ejendommene, ingen tvivl om det. Det skal så siges, jeg synes, det er en dyr måde at få finansieret. Jeg vil nødig over i en pensionskasse, det er dyrt, det er dyrt at låne penge der. Hvordan er det dyrt? De har en højere rente,
og de kræver et udbytte. Altså de kræver et udbytte af deres investering. Og den skal ligesom falde. Det er en helt klar aftale, man laver, inden man går ind i låntagningen, at pensionskassen skal have sit udbytte, inden der bliver noget til dig selv og din bedrift. Ville det så være godt, hvis en ung landmand havde en sur kone, der sagde, nu skal vi altså tjene nogle penge, og du skal ud og arbejde, og du skal skaffe nogle penge, i stedet for, at det er en pensionsdirektør, der sidder over i København? Det er så store penge, vi snakker om. Altså, hvis man skal starte op med et landbrug i dag, så er det jo i mange tilfælde, bygger du det jo ikke op for bunden, som jeg reelt har gjort her. I dag overtager du jo store bedrifter, måske et staldanlæg med 20 millioner og et jordtillæggende på noget nær det samme. Så du har ingen mulighed for at lave noget egenfinansiering. Altså, du kan godt skaffe nogle penge, men det er jo, du kan slet ikke skaffe de midler, der ligesom skal ses. Så der skal finansiering til udefra. Vi-festivalen, det er en lille hyggelig festival med god musik, og hvor hele familien kan komme og hygge sig i nogle dage. Daniel, Vi-festivalen har et utroligt godt og positivt omdømme, fordi det er en familiefestival. Og nu har I gjort noget særligt for gæsterne, at man kan komme med gratis tog her til Vi. Ja, det er faktisk ikke første år, men vi har haft det før også, og vi gør det igen i år. Sammen med for eksempel shuttlebusser, som vi indfører som noget nyt i år. Hvor kører shuttlebusserne fra? De kører ud over det, som vi kalder Lyngen heroppe. Det drejer sig om Ellingeløn og Højbyløn, hvor at der bliver gratis shuttlebusser, der kan tage nogle af alle sommerhusgæsterne op og køre til Vi og køre dem trygt hjem igen også. Og det betyder, at der er ikke en af personerne, der skal gå og tænke på, at man ikke kan lige få en enkelt fadbamse? Nej, lige præcis. Vi har også i år sat pris på at parkere her. Altså, det koster 20 kroner at parkere, men til gengæld så har vi så lavet de andre gratis tiltag for at få folk til at bruge vores gratis tiltag og ikke køre hjem i påvirket tilstand. I samarbejde også med Sommerland Sjælland? Ja, vi har et rigtig godt samarbejde med Sommerland Sjælland, som blandt andet indgår i, at vi kan have nogle gæster boende i deres små hytter, og så har de armbånd til både festivalen og også til Sommerland Sjælland under deres ophold. Og de navne, der kommer, det er nogle fantastiske store navne. Hvor stor er den gruppe, der arrangerer Vi-festivalen? Jamen, vi har en frivillig hjælperstab på omkring 2.500 hjælpere. 2.500? Ja. Så der bliver arbejdet godt og trygt med det hele. Og det er et kæmpe område, I har, som du mere eller mindre har ansvar for? Ja, det fylder godt i landskabet heroppe, og i fremtiden vil det måske se ud af mere, fordi at vi bliver rykket længere og længere ud af, fordi at der bliver lavet flere og flere tiltag fra byens side i vores kerneområde. Der kommer blandt andet en ny fodboldbane, en kunststofgræsbane, som vi så ikke kan bruge som camping, men som vi så bliver nødt til at finde et nyt stykke mark et sted og udvide derfra. Hvor mange gæster var her sidste år i 2013? Vi var omkring 14.000. Så det er ikke sådan en kæmpe voldsom en, men det fylder meget sådan lige de her dage i gadebilledet. Det gør den absolut, og vi betyder rigtig meget i det lokale billede heroppe i Odsherred. Daniel, hvilke store navne husker du allerbedst? Den er svær. Der er jo rigtig mange navne, men sådan noget som Infernal fra deres første koncert heroppe, det var en rigtig fed koncert i mine øjne. Men glæder mig også i år til at se både LOC og Nick & Jay blandt andet. Rasmus Seebach, der er mange store. Daniel, kan du ikke lige vise mig, eller vise os kortet, hvor det er, de forskellige scener og campingområdet er? Jo, det kan jeg sagtens. Jamen, vi står heroppe på vores kontor nu, hvor al vores administrative arbejde det foregår fra. Og I ligger tæt med biografen? Det gør vi, ja. Den ligger lige herovre på den anden side af vejen her. Her er der 3 fuldtidsansatte hvert år, eller hele året. Og vi planlægger så hele det store område, som vi næsten ser på kortet her. Hvor vi har 3 store scener. En, som hedder Store Scene, og så vores store hønsehus og et dueslag herinde. Derudover så har vi hele vores bodegade og udenomkring en masse campingpladser.
Så det er ligesom hele vores område. Og der, hvor bilerne parkerer henne, det er meget langt efter brusen. Ja, det er cirka 500 meter længere ude af vejen efter brusen. Og hvor holder toget? Toget holder ned i den anden ende af byen, hvis man går ned igennem hovedgaden, som man ser heroppe. Og der er vel 250 meter ned igennem vores gade der. Så det er relativt kort vej. Hvis man har en lille landejendom, så kan man få en maskinstation ud og høste. Og først selvfølgelig sprøjte og gøde, men derefter høste. EU har lavet en regel om, at over 10 hektar, så skal man dyrke to forskellige ting. Det vil sige, at landmanden han får udgiften to gange i stedet for én gang. Kim, vi står her hos en landmand, der i rigtig mange år har været flittig, dynamisk. Og det var en slægtsgård, han solgte for nogle år siden. Hvad var det for en gård? Det var Vestgården, som beliggende ned på Sidinge Fjord. Der ligger tre store gårde, og den havde han drevet i rigtig mange år med kartofler og gulerødder. Og så solgte han den, og så købte han den her lille ejendom på 15 hektar, hvor han skal gå og hygge sig lidt, og som man kan se på omgivelserne, så er der gravet søer, og der er bandet læ, han alle vegne, og lavet små naturremisser, og det hele er pyntet op. Så her er han. Og han var over 60 år, da han solgte gården, og ja, han har gået og hygget sig med det her. Kan jeg ikke lige huske, men jeg vil tro, han var en 263. Ja. Så og han passer det, han har stadigvæk en traktor og passer landbruget lidt her, men driver det meste med maskinstation. Der kommer maskinstation og sprøjter og sår også og høster, så der er ikke så meget til ham. Men har jeg forstået rigtigt, efter han solgte gården og efter han har købt en mindre gård, så har han fået rigtig mange problemer? Jamen altså, når man har en gård over 10 hektar, så er man stadigvæk omfattet af næsten alle mulige og umulige regler, selvom det, man kan sige, er en lille hyggegård, den her, så er den omfattet af reglerne omkring gødningsregnskab og sprøjtejournaler, og nu er den så fået nogle nye regler, den skal leve ind under, omkring for eksempel afgrødediversitet, som nu næsten slår rekorden som det mest tåbelige initiativ, der er kommet ned fra Bryssel. Hvad er det for et tåbeligt direktiv? Eller endnu et tåbeligt direktiv, du siger? Jamen, her på gården, der er der tre marker, som tilsammen når 13 hektar. Og dem dyrker han jo med en afgrøde i år, eller byg. Fordi at maskinstationen ikke skal køre op flere end én gang og høste og sprøjte. Nu kommer direktivet og siger, hov, når man har over 10 hektar, så skal man dyrke mindst to forskellige afgrøder af hensyn til diversitet. Og hvad er det? Diversitet, det er, man mener, det gavner naturen og miljøet, hvis der er flere afgrøder blandet sammen. Men så rammer man jo ligesom nogle mindre landbrug på en lidt uhensigtsmæssig måde. Fordi han har tre marker. Naboen må godt have en mark på den anden side på 50 hektar med den samme afgrøde. Men Jørgen må ikke dyrke tre små marker med den samme afgrøde længere. Og nu skal han til at have to forskellige afgrøder. Det vil sige, at maskinstationen skal op og høste to gange og sprøjte to gange. Det hele blev meget mere dyrt og meget mere besværligt. Og med hensyn til gødningsregnskaber og sprøjtejournaler, så skal det blive arbejdet også mere bøvle omstændigt. Så man rammer jo helt forkert. Altså i min verden, der er det, har indtryk af, at landmænd, de ikke dyrker det samme år efter år efter år, fordi det har jorden ikke godt af. Og ville det så ikke være meget logisk, hvis det er, han på sine 13 kvadratmeter, eller 13 hektar, høste, eller såede en slags, høste en slags, i stedet for to slags? Jo, det er altså, han dyrker ikke det samme over 5 år. Han dyrker måske byg i 2 år, og så dyrker han hvede, og så kunne han finde på at dyrke vinterraps. Men han dyrker det hele, den samme, hele areal med den samme afgrøde hver år, fordi det skal være lidt rationelt. Hvad er årsagen til, at han nu skal have to forskellige sorter på de her 13 hektar? Jeg,
Jeg savner faktisk en fornuftig forklaring, men det er et eller andet med, at nogle, tror jeg, nogle kommissærer nede i Bruxelles har været rundt i nogle områder af Europa, hvor man måske dyrker tusindvis af hektar med den samme afgrøde. Man ser majs i Nordtyskland eller solsikker i Ungarn eller nogle steder, hvor der er fuldstændig monokultur og kæmpe arealer, så har man udtænkt det, at det her ser ikke godt ud, og det er nok ikke godt for naturen, så vi må lave nogle regler, som gør, at landmænd skal dyrke nogle flere afgrøder. Og så laver man nogle regler, og så kommer de som så vanligt til at virke ufattelig uhensigtsmæssigt. Også fordi landene er så forskellige i Europa. Du er i en organisation, hvor det er, I sidder og varetager landmændens interesser. I har haft kontakt til Bruxelles. Hvad har de sagt om det her? Jamen, jeg har snakket med... Jeg er jo kun en, man kan sige... Det er jeg primært... gør, det er at hjælpe landmændene med alle de regler og forordninger, og så også noget faglig vejledning, og så overlader vi vores folkevalgte politikere til at lægge pres på, på regeringen og Bruxelles omkring, når vi synes, at reglerne de rammer helt forkert. Jeg har snakket med min formand om det og sagt det er tåbeligt. Han har indrømmet det, at de danske landbefalinger de har gjort hvad de kunne for at forklare det ulogiske i det her forslag, hvordan det virker i Danmark. Men de har på landet en fornemmelse af, at det er urokkeligt, det kan man ikke gøre ved. Altså bjergdirektivet, det kunne blødes op, og man kunne lave nogle nye regler. Men det virker lidt som om det her, at har de ikke troen på, at der kan man ikke komme igennem Bruxelles med at forændre det her krav med flere afgrøder på små ejendomme. Men kan det ikke skyldes, at I har svært ved at forklare det over for medierne? Og hvis ikke det bliver skåret ud i pap, så medierne forstår det, så skriver de ikke om det, fordi så er der... noget andet, de hellere vil beskæftige sig med, for eksempel se og høre. Jo, men man kan også sige, at det her er jo typisk set en meget lille ting, fordi... Ikke for Jørgen her. Ikke for Jørgen, nej. Men det er bare... Og heller ikke for kunderne, fordi de skal jo så betale mere, fordi Jørgen skal have sine penge hjem til maskinstationen. Jamen, der er jo ikke så mange ejendomme under over 10 hektar og under 30 hektar, som sådan lige bliver ramt ind af det her, for eksempel. Og derfor har de jo ikke ret meget fokus. Der er jo ingen stemmer i den, og rent politisk er der heller ikke rigtig noget tyngde i den lille gruppe der. Men når jeg godt kan lige komme med eksempel, fordi jeg synes, det er så rablende vanvittigt, at det rammer. Og så fordi det rammer en lille bitte gruppe, jamen så må man bare finde sig i det. Fordi hvis jeg havde ramt storlandbruget med nogle andre regler, som var rigtig generende, så var det hele apparat gået i gang. Men nu det her apparat, nej, det flytter ikke ret meget. Det kan vi vel godt leve med, men det er en tåbelighed. Har du sagt til Jørgen, ved du hvad, selv 3,5 hektar fra til en anden, og så eller lad dine børn overtage det? Ja, men det vil være en af de forslag, det er, at han har 3 marker. Kan vi finde en af markerne, som han kan bortforpakke, så han i stedet for at have 13 hektar, kommer ned på 9 hektar, så der, kunne det være et rigtig godt forslag for Jørgen, så bliver verden noget enklere for ham. Så må vi gøre det. Men altså, det er jo, nu skal vi have valg til EU den 25. maj, men går EU ikke ud til politikerne nu, når de er ude i gadekæret og uddeler stemmesedler eller brochurer? Og så siger jeg til dem, nu skal I bare høre, Jørgen har et problem. Hvad vil I gøre ved det? Jamen, jeg vil tro, at de vil synes, at den her sag er simpelthen så lille. Det er en lille sag, men det er jo rent principielt. Det er jo sådan en sag, hvor nogle firkantede regler fra Bruxelles trumler ind og rammer nogle små grupper. Og det sker nok i alle mulige brancher, og det har man ikke så meget fokus på. Altså, og det er det måske, som i det små skaber noget irritation og lidt lede over for Bruxelles, fordi... Det er jo lidt den krumme agurk igen. Man synes, der kommer nogle ting, som... det skulle de altså ikke blande sig i, fordi de virker ikke i Danmark, og det er uhensigtsmæssigt. Og det er en lille sag, men... Kim, hvis det er så en lille sag, hvorfor vedtager Bruxelles det så? Det spørgsmål kan jeg da slet ikke svare. Det må du da spørge nogen højere på strå i systemet, hvorfor de kan hvorfor de vedtager det. Men det er sandsynligvis, som jeg startede med at sige, at det er nok for at bekæmpe
de der store arealer med monokulturer i nogle lande, og der har man ligesom set sig sur på, jamen altså, hvis du kører igennem et bestemt landskab, og der er tusindvis af hektar med den samme afgrøde, det vil man gøre et eller andet ved. Og det kunne man også sagtens gøre, men man har bare ikke udformet reglerne hensigtsmæssigt. Altså, igen det med bagatelgrænser, og det gælder jo tit her i det land, at vores bagatelgrænser er utrolig små. Man kunne jo sige, jamen, så lave dog en bagatelgrænse på 30 hektar, så vil det ikke flytte noget eller genere nogen. Nu sidder I i organisationen, og I ser jo alle de her ting, hvor der er medlemmerne ringer og så siger, nu, hvad nu det her? Jamen, du skal bare gøre det, det er vedtaget, vi kan ikke gøre noget. I må jo opleve utrolig, ufattelig mange ting, som I, hvor I ryster på hovedet, og så siger, jamen, der er ikke noget at gøre. Jamen, det oplever vi, og det der er lidt trist, og nu har jeg jo været konsulent, det kan man godt se på det grå skæg i rigtig mange år, og jeg har også haft, rigtig mange landmænd, som er gået på pension i min tid, og en stor del af landmændene har sagt, ja, jeg kan jo godt lide at være landmand, men jeg gider ikke alt det byråkrati og papir og alt muligt andet. Så jeg har set mange gave landmænd stoppe som landmænd, ikke fordi de var trætte af at passe deres dyr eller køre traktor, men fordi de følte sig omklamret af kontrol og regler, som de ikke kunne se sig ud af. Det synes jeg faktisk er, ud fra en menneskelig vinkel, er ganske trist, at man ligesom giver lidt op fordi man, med det, man gerne vil, fordi at man føler sig overkontrolleret og udsat for nogle regler, man ikke kan forstå, og som man mener, man kan blive knaldet for helt vilkårligt. Og det kan man også, jeg tror. Der er så mange regler, så hvis det kommer en rigtig dygtig kontrollør, så kan han stort set dække bøde ud alle steder. Fordelen er, at man kan få solgt jorden til Vejdirektoratet til motorvejen. Ja, det er jo ikke alle, der kan. Jeg tror også dem, der har solgt til Vejdirektoratet, de vil godt have undværet det, fordi de har også fået en meget ubehagelig nabo der. Så det, du kan bare kigge hernede her på Rute 21 i Aalsa, der er jo godt nok nogle landmænd og andre boende, som nu synes, at den støjer rigtig meget. Kålen og guleroden bliver vendt i en marinade af honning, dijonsennep, æbleeddike, sellerisalt, sukker, spidskommen og friskværende peber. Og så skal det stå og trække en times tid. Efter vi har drænet kålen her, kommer vi her op i, og så bliver det så rørt sammen med mayonnaise og lidt creme fraiche. Så får det lidt salt og lidt peber. Så har vi en dejlig kuleslag. I dag der vil vi gerne lave pizzabrød. Vi starter med at smuldre 30 gram gær. Så tilsætter vi vand. Lidt salt og lidt sukker. Det rører vi godt ud i hinanden. Når det så er opløst, så tilsætter vi hvedemel. Vi tilsætter ikke det hele lige fra starten af. Vi kan sådan se, når der mangler lidt mel, så tilsætter vi. Men helst ikke for meget. Det skal faktisk helst være så blød som muligt, uden at klistre. Jo længere man ældrer dejen, jo mindre mel kan man tilsætte, faktisk. Så endelig ikke for meget mel, og ælt heller lidt længere tid. Når dejen er ældet færdig, så stiller vi den til hævning, cirka 1 time. Nu har vores dej den stået hævet en god time. Så nu vil vi dele den i 10 boller.
afgrøderne efterhæves cirka 15 minutter.